Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Desværre kan man indimellem opleve, at man finder sine dejlige striktrøjer med små huller i. Og så har man haft besøg af møl, og det er møllarverne, der spiser ind i dine uldne striktrøjer. Og dem kan man faktisk holde på afstand ved hjælp af lavendelposer. Lavendelens duft er der flere forskellige insekter og dyr, der ikke bryder sig om. Og ved at lave små lavendelposer med lavendelfrø i, så kan man altså putte dem ind imellem sine striktrøjer, ind i sine skabe, og være med til at holde de her møllarver på afstand, så ikke vi får huller i striktrøjerne. Jeg vil vise jer, hvordan man enkelt og fint syr de her små lavendelposer. Lige skriver navn på, bare for hyggens skyld. Det må jo godt se pænt ud alligevel. Så lad os prøve at se, hvordan vi syr lavendelposerne, og vi starter med at sy navnet. Det første, vi skal gøre, er at sy navnet. Jeg vil gerne have et lille navn på, hvor der står lavendel på lavendelposen. Og nu sidder jeg her på en opal 670, og måden, jeg laver bogstaver, er følgende. Jeg går ind og vælger at programmere, og så vil jeg gerne have nogle bogstaver, og de ligger heroppe i sømvælgeren, og jeg trykker på AA. Så vælger jeg bogstavstypen. Der er to, vi kan forstå her i Danmark, eller i hvert fald de fleste af os kan. Sådan her. Og så vil jeg gerne skrive lavendel. Og her kommer de store bogstaver, og jeg vælger L. Så vil jeg gerne have resten med små bogstaver. Så trykker jeg på pilene herude for at ændre til små bogstaver. Jeg kunne også have gået videre til tal. Men vi tager lige små bogstaver. Og så skriver jeg lavendel. Og hvis jeg skulle ske og ramme forkert med noget, så har jeg en sletteknap her. Så går jeg lige en tilbage. Sådan der. Så har jeg lavendel til at stå. Så er jeg klar til at sy det. Jeg kunne også fortsætte at putte et af motivsømmene ind ved at vælge via min sømvælger, men her skal bare stå lavendel. Jeg har min B-trykfod på. Det er jo den, der har den brede udfræsning, som er god plads til stingene i bogstaverne. Så har jeg en 80'er nål i, og jeg har en almindelig god polyestersytråd. Og det er den samme tråd, der ligger i undertråden. Så har jeg valgt her vores vævede hørbånd. Det har sådan en lidt fin struktur. Og under det ligger jeg helt almindelig riveflisline. Og så starter jeg lige sådan et par centimeter inden, så der er plads til, at jeg kan lave et ombuk i enden af mit bånd. Placer trykfoden, så jeg har lige meget på hver side her. Og så starter jeg med at sy. Og lige så snart jeg er i gang med at sy, så kan jeg trykke min stopknap ind. Det gør, at jeg kun får mit ord, lavendel, syet én gang. Jeg skal altså ikke selv sidde og holde øje med, hvornår maskinen er færdig. Den stopper selv. Selvom jeg her nu ved det sidste bogstav, jeg har stadigvæk fodpedalen i bund. Maskinen hæfter og stopper helt af sig selv. Og så har jeg lavendel til at stå her. Man kan gå ind og pille de mellemliggende sting op, hvis man vil, imellem hver bogstav, der er hæftet for hver bogstav. Her synes jeg egentlig bare, at det giver sådan lidt en understregning, så det får lov at blive på denne her. Og så rykker jeg riveflislinen af. Riveflislinen er jo et materiale, der ikke bliver strøget på, og netop fordi det er så nemt at rive af, har det ordet riveflisline. Men det er altså med til at give en god, stabil bund for symaskinen, som jo skal sy både frem og tilbage, når den laver de her bogstaver. Sådan her. Så er mit bånd fri for stabiliseringen bagpå. Og det er klar til at sy på, der hvor jeg vil have det på posen. Så er jeg klar til at skal sy båndet på lavendelposen. Og det jeg har klippet på forhånd, det er sådan en strimmel, der er cirka 12 gange 24.
Det kan jo være hvilken som helst størrelse. Det er, hvad du har af dine stofrester, og du kan udnytte. Det her er en almindelig bomuldspoplinge, så det skal ikke være noget, der er for kraftigt. Duften skal have muligheden for at kunne trække igennem. Og så skal jeg have placeret mit bånd, og jeg bruger mit Wonder Tape lige til at sætte båndet fast med. Wonder Tapen, den kan jeg simpelthen tape her på bagsiden. Jeg folder lige enderne ind. Og så sætter jeg Wonder Tape henover. Så jeg altid lige at åbne Wonder Tape en lille smule. Trykker det fast her på midten. Wonder Tape er jo et dobbeltklæbende tape, og det er vandopløseligt. Lige rykker den af her i den anden ende. Og så trækker jeg det hvide af, så jeg har tapen siddende her på båndet. Sådan her. Og så placerer jeg det et eller andet sted på min lavendelpude her. Det bliver sådan noget ungefær. Jeg kunne selvfølgelig godt bruge min lineal og måle ud, men nu skal vi jo huske, det er blot en lavendelpose til at lægge ind imellem striktrøjerne. Så trykker jeg det lige fast. Det betyder så, at nu sidder mit bånd fast med mit Wonder Tape, så jeg ikke skal spekulere på at styre båndet, når jeg nu kører rundt omkring den. Så er jeg klar til at sy rundt om mit bånd, og det vil jeg gerne gøre med knaphulsting. De giver sådan en fin lille effekt. Så jeg går ud af mit program. Jeg skal ikke kode mere ind. Og så går jeg op i sømvælgeren. Heroppe kan jeg finde min søm, og den er i skuffe 2 og nummer 12, den jeg gerne vil bruge. Så jeg trykker på 2 og 12 og siger OK. Og så har jeg min knaphulsting her. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at de bliver lidt længere, og de er sådan rimelig tætte her. Jeg putter lige en halv millimeter ind imellem stingene. Men alt det her kan man jo modellere, om man vil have dem bredere eller længere. Så starter jeg her på midten af båndet, og jeg bruger min nål nede funktion. Trykker nålen ned, og så kan jeg se, at nålen går ned lige ved siden af båndet. Og det er meningen, fordi den lige stikning, jeg har her, den skal ligge på stoffet, og så det sting, der går ud til venstre, det skal ligge på båndet. Og så kører jeg. Og den ligger det sting op på båndet til venstre. Og fordi jeg har nålen nede, så kan jeg stoppe fint her hen i hjørnet og vende. Skal lige have et sting mere. Sådan der. Og fordi nålen stopper nede, så har jeg den at dreje omkring, når jeg vender. Sådan syr jeg hele vejen rundt om båndet. Så fik jeg syet båndet på her med knaphulsting. Og så er jeg klar til at sy posen sammen. Så jeg lukker over her ret mod ret. Og jeg holder den lige samlet med lidt klips. Og jeg skal sy hen og lave en åbning til at putte frøene i. Så jeg laver lige en lille markering her til at vise, hvor langt jeg skal sy. Åbningen skal være sådan godt 5 cm, for at vi kan få frøene i. Så er vi klar til at sy rundt her. Og jeg starter så ved min markering. Og jeg har sat den på lige udsyning 2,5 mm stinglængde. Og maskinen er sat til at fikse, det vil sige, at den laver et punkthæft, når jeg starter. Her er det også en rar ting at have nålen nede, så jeg kan vende pænt i mit hjørne. Og så afslutter jeg her til sidst, også lige med en lille hæft og et afklip.
Og så gør jeg det samme i den anden side. Så har jeg fået posen syet sammen, og jeg har åbningen her til, at vi kan fylde lavendelfrø i. Og så skal jeg lige op forbi mit strygejern og pres. Hvis jeg var så heldig at have haft en sømrulle hjemme, havde den også været eminent at bruge her til at presse sømmene. Men lige et lille pres for, at sømmene står skarpere. Så er jeg klar til at vende posen efter en lille gang pres. Og normalt, når jeg laver sådan nogle hjørner, der skal være skarpe, så klipper jeg stoffet af. Men her vil jeg undgå, at der bliver nogle sarte områder, hvor frøene de kan stikke af. Så jeg folder bare mine hjørner ind lige så forsigtigt, fordi nu skal vi igen huske, det er jo bare en lavendelpose. Så den behøver ikke at stå 100% skarp i hjørnerne. Men ved lige at folde hjørnet først, og så bruger jeg det her pincetgreb igen, så kan jeg sagtens få hjørnerne presset godt ud. Og så er der ikke nogen sarte områder for, hvis frøene skulle kunne drøne igennem. Sådan der. Så har jeg vendt rundt. Og selvom det kun er en lavendelpose, så bruger jeg nu lige min kantudstopper til at køre rundt i alle sømme, så jeg ligesom efterpresser dem. Og jeg kan bruge den spidsen her til lige at få hjørnet gjort endnu mere skarpt sådan her, så får vi nogle rigtig fine hjørner. Så er posen klar til at få fyldt lavendel i. Og det kan godt være svært at stå og holde med den ene hånd og hælde med den anden, så jeg bruger simpelthen lige et krus, som hjælper her til at styre min pose. Så står den fint her og hælder frøene i. Frøene siger, jeg tror nok, det er blomsterhoderne, man klipper af. Det er måske også noget, der bliver til frø. Sådan der. Den skal jo ikke være propfyldt, men en god mængde. Sådan her. Åh, det dufter rigtig meget. Så er jeg klar til at sy rundt. Og jeg starter herop, hvor jeg skal have lukket vores hul. Og jeg har sat symaskinen på ligeudsyning med en stinglængde på 2,5 mm. Og fordi jeg har forpresset de her sømme i åbningen, så ligger de fint glat over for hinanden. Og jeg bruger igen min nål nede funktion. Sådan der. Og sådan kører jeg hele vejen rundt om posen. Så fik jeg syet hele vejen rundt om, så jeg har en ensartet lille pose her. Og den dufter rigtig meget. Så rigtig god fornøjelse med at lave lavendelposer, så vi kan holde de møl på afstand.